Velkommen alle sammen til dagens pressemøde. Dette pressemøde nyder deltagelse af mig, Mimi Carlsen, naalakkersuisoq for sociale anliggender, arbejdsmarked og indrigsanliggender, og også naalakkersuisoq. Jeg tager den lige forfra. Jeg skal lige trykke. Velkommen til dagens pressemøde. Pressemødet bliver i dag afholdt af mig, Mimi Carlsen, naalakkersuisoq for sociale anliggender, arbejdsmarked og indrigsanliggender, samt naalakkersuisoq for børn, unge og familier, Banader Olsen, og med os har vi også landslæge Henrik L. Hansen. For det første skal vi lige nævne, at det ting, som vi gerne vil fremkomme med i dag, det er velkomst. Når jeg har været kommet igennem velkomsten, og har snakket om ændring af teststrategien og præsentationen af nye restriktioner overordnet, så kommer Henrik med en status på coronasituationen. Derefter bliver det mig igen, der snakker om tiltag, der skal sikre en hensigtsmæssig håndtering af fase 3. Og fjerde dagsordenspunkt, det bliver Banader, der skal snakke om uddybningen af teststrategien. Og når der har været en uddybning af teststrategien, og jeg har uddybet omkring restriktioner, så vil jeg også runde af, og når vi er kommet igennem alt det, så vil der være mulighed for, at der bliver stillet spørgsmål fra journalisterne. I de seneste uger har der været en stærkt stigende smittespredning her i landet. Udviklingen har været mest markant i Nuuk, men har nu spredt sig til Ilulissat, Kangerlussuaq, Ittoqqortoormiit, Maniitsoq og byer i kommune Kujalleq. Den omfattende smittespredning medfører et stort pres på mange instanser. Sundhedsvæsenet er overordnet specielt hårdt ramt. Ligeledes er testfaciliteterne meget presset, og der er ikke længere kapacitet til at analysere alle de mange test. Den her nuværende situation er ikke længere holdbar. Derfor bliver vi nødt til at gå til næste fase i vores strategi for håndtering af coronasituationen. Strategien har forskellige tiltag, afhængigt af hvilken fase smittespredningen befinder sig i. I fase 1 kunne vi inddæmme spredningen, det var i fjor. I fase 2 var kendetegnet ved vedvarende og sporadisk smittespredning. Situationen har udviklet sig således, at pandemien er skiftet til fase 3. I denne fase er der udbredt og vedvarende smittespredning med stigende pres på sundhedsvæsenet. Og vi må erkende, ligesom andre europæiske lande, at epidemien ikke længere kan stoppes. Derfor er målet i fase 3 at sikre, at sundhedsvæsenet kan følge med. Vi skal sikre, at vi kan håndtere de smittede med covid-19, der skal til hospitalet. For det andet skal vi sikre, at andre, der ikke er smittede, men som skal på hospitalet, stadig har mulighed for det. Og som det tredje, skal vi derudover også sikre driften af væsentlige samfundsopgaver. Det drejer sig overordnet om transport, kommunikation, forsyningsvirksomhed og vareforsyning.
Det er også helt centralt, at vi kan opretholde institutions-, skole- og undervisningsaktiviteterne på en forsvarlig måde. Derfor har partiformændene godkendt tiltag og restriktioner for hele landet, der skal sikre dette. Og det, der er blevet godkendt som det første, er, at der sker væsentlige ændringer af, hvem der prioriteres i forbindelse med PCR-test. Og det er dem, det handler om, hvem der skal prioriteres i forbindelse med at blive undersøgt i sundhedsvæsenet. Og så derudover skal serveringssteder holdes lukket mellem kl. 22.00 til kl. 05.00 alle ugens dage. Og det gælder i 14 dage fra 11. januar. Og det gælder indtil den 25. januar. Og inden vi præsenterer de nye tiltag i detaljer, vil Henrik give en status på smittesituationen i landet og baggrunden for de nye tiltag. Henrik, værsgo. Tak for det. Ja, så er vi kommet til endnu et pressemøde, men det her, det er et af de væsentlige, fordi vi nu befinder os i en ny situation, og vi derfor også må gøre noget andet, end vi har gjort hidtil. Det er gået rigtig stærkt på det sidste. Op imod hver tiende her i Grønland har nu faktisk været smittet. Men det er sket enormt hurtigt. I den seneste uges tid, der har smitten været specielt høj her i Nuuk og i Ilulissat. Og sammenlignet med for eksempel den smittespredning, der har været i Danmark, så har den været langt højere i Nuuk, end den på noget tidspunkt har været i en dansk kommune. Det går rigtig stærkt. I sidste uge var 1 ud af 5 tests taget her i Nuuk positive. I Ilulissat var 4 ud af 10 test positive. Når man ser det, så er det fordi, så er der smitte overalt. Og det gør så, at vi nødvendigvis må bevæge os et andet sted hen. Og forhåbentlig også ind i en god fase, fordi det så også kan være begyndelsen på enden. Men vi skal igennem en periode, hvor vi ikke kan undgå, at der vil være meget omfattende smitte i landet. Alt sammen en konsekvens af, at vi har fået den nye omikron-variant, som er så smitsom. Men den gode nyhed er jo så også, at der er færre af de smittede, der bliver alvorligt syge. Men hvem er det så, der er blevet smittet indtil nu? Det er vigtigt, at vi også lige er klar på det, når vi skal træffe de beslutninger, når vi skal kunne rådgive naalakkersuisut om, hvad vej vi skal gå. Det vi har set her i Nuuk, det er ikke overraskende, at det i høj grad er børnene, der er blevet smittet.
Den gruppe, der har været allermest smitte i, er de 5-9-årige. Mere end hver tredje i den gruppe har været smittet. Langt de fleste inden for de seneste uger. Nærmere bestemt 35% er blevet fundet positiv ved en test. Derudover er der helt sikkert flere i gruppen, som er blevet smittet. Det vil sige, her i Nuuk, der nærmer vi os, at der blandt disse ganske små børn er begyndt at være en befolkningsimmunitet. Det vil sige, at vi kan begynde at se enden på noget, når så stor en andel har været smittet. Det ser heldigvis helt anderledes ud, når vi kigger på de ældre aldersgrupper. Når vi kigger på dem, der er 60 år og ældre, så er det kun cirka 8%, der har været smittet. Det er rigtig godt. Og sådan skal det også gerne blive ved med at være blandt de ældre. Det er virkelig afgørende nu, at vi gør os klart. Vi kan ikke undgå smitte blandt de yngre og blandt børnene. Men de ældre anbefaler vi rigtig meget at være forsigtige og prøve at undgå at blive smittet. Og når vi igen stadigvæk snakker tiltag, når vi på den anden side siger, jamen vi kan ikke undgå at blive smittet, så er den logiske grund, at selvom det her går rigtig stærkt, så må det ikke gå for stærkt. Fordi så kan vi ikke holde gang i samfundet. Det her, de tiltag, der er blevet anbefalet nu, handler om at få det her til at vare lidt længere, så samfundet kan blive holdt i gang. Ikke kun sundhedsvæsenet, men alle andre væsentlige samfundsfunktioner. Selvom der er rigtig mange, der bliver smittet, så er det også helt afgørende, at alle fortsat bakker op omkring vaccinationerne. Kun på den måde kan vi sikre både den nærmeste fremtid, men i særdeleshed situationen på længere sigt. Fordi selvom det nuværende udbrud helt sikkert brænder ud, så er vi ikke sluppet helt af med corona lige med det samme. Tak. Mange tak til Henrik for dine oplysninger. I den kommende tid har vi nogle store udfordringer foran os. Selvom det lige nu er Nuuk, der er hårdest ramt, så forventes det, at smitten spredes til alle steder i Grønland inden for meget kort tid. Men som vi har hørt flere gange, så kan vi hjælpe os selv. Vi kan stadig passe på hinanden. Vi kan takke ja til den vaccine. Vi ved, at vaccinen virker effektivt mod alvorlig sygdom. Og vi kan sige ja tak til boostervaccinen, når den bliver tilbudt til os. Jo flere, der er vaccineret, jo mindre vil vores familie, venner og medborgere risikere at blive ramt af et alvorligt sygdomsforløb. Og sundhedsvæsenet vil ligeledes blive mindre belastet. Vi kan følge de sundhedsfaglige råd
og vi skal følge dem. Vi skal huske at holde afstand til hinanden. Vi skal vaske hænder eller bruge håndsprit. Alle de forholdsregler, vi efterhånden har lært, når vi skal beskytte os selv og andre, specielt de udsatte i samfundet. Og det skal vi gøre god brug af. Du kan finde meget mere information om vaccination og de sundhedsfaglige råd på corona.nun.gl. Og nu vil Mimi fortælle lidt om strategien for denne nye fase og de tiltag, der bliver sat i gang. Værsgo, Benara. Mange tak. Set i lyset af den seneste udvikling med Omikron-varianten, for det første tak. Set i lyset af den seneste udvikling med Omikron-varianten, kommer der nu en ændring i teststrategien for hele Grønland. I tæt samarbejde med kommunerne vil antigentest blive fordelt til offentlige institutioner i hele landet i løbet af de næste uger. Antigentest er også kendt som hjemmetests eller quicktests. Når de er blevet delt ud, kan brugere af de offentlige institutioner og de offentligt ansatte blive testet hurtigere og uden at skulle belaste testsystemet. Og dette kan være blandt borgere og personale på alderdomshjem, ældrekollektiver og i hjemmeplejen, hvor der kan være specielt fokus på, at der er behov for en særlig indsats for at forebygge smittespredning. Salget af disse antigentest vil også blive oprustet i detailhandlen. I forlængelse af dette indføres der nu i en periode en radikal omlægning af hvem der opfordres til at modtage PCR-test. Det er så de PCR-test, man kan få, eller man bliver undersøgt med, når man tager hen til sundhedsvæsenet. Og det her tiltag skal sikre, at udvalgte grupper hurtigere kan komme til testning. Og samtidig kan man sikre både sundhedsvæsenets og testfaciliteternes kapacitet. Og det betyder så, at sundhedsvæsenets PCR-testfaciliteter, indtil situationen ændrer sig, vil være forbeholdt disse grupper. Personer med særlig risiko for alvorligere sygdom, som har symptomer på covid-19. Det vil for eksempel sige ældre borgere og personer med hjerte- eller lungesygdomme, der har symptomer på corona. Eller personer, som har en positiv antigentest. De kan også blive PCR-testet. Og sundhedsvæsenets PCR-testfaciliteter vil så også være forbeholdt børn i alderen 2-11 år, som kan blive PCR-testet, hvis de skal rejse mellem byer. Rejsende, som ellers kan blive vaccineret, vil blive nedprioriteret til testning. Det vil sige, at man ikke prioriterer denne gruppe, altså personer, der ellers kunne være blevet vaccineret.
Hvis du har symptomer på covid-19, skal du ikke testes. Det vil sige, at du skal ikke testes med en PCR-test. Du anbefales i stedet at gå i isolation i hjemmet. Og hvis du får alvorlige symptomer, skal du som altid kontakte sundhedsvæsenet. Alternativ til PCR-test kan man teste sig selv med en antigentest. Tester man positiv, så skal man ikke kontakte sundhedsvæsenet. Man bør i stedet gå i isolation og få foretaget en PCR-test inden for testcenterets normale åbningstid. Isolationen kan ophøre, når den syge har været symptomfri i 2 døgn. Man skal ikke testes for at blive raskmeldt, fordi man kan testes positiv i op til flere måneder efter man har været syg. Det vil så sige, at selvom man er kommet over sygdommen, så kan man godt få et positivt resultat, selvom man føler, man er blevet rask. Du skal derfor raskmelde dig selv, baseret på retningslinjerne, der findes på corona-hjemmesiden. Jeg skal på det kraftigste opfordre alle borgere til kun at anvende vores testfaciliteter, når det er nødvendigt. Og i øvrigt skåne sundhedsvæsenet mest muligt for uvæsentlige henvendelser. Og det vil sige, at dem, der er syge på anden vis, de skal have mulighed for fortsat at kunne tage kontakt til sundhedsvæsenet. Og det er for at sikre, at alle de her andre folk skal have mulighed for at henvende sig til sundhedsvæsenet, at man skal prøve at skåne dem så vidt muligt. Reglerne for nærkontakter blev ændret i fredags. Dem, der tidligere var nærkontakter, bliver nu kun betragtet som øvrige kontakter i gåseøjne. Og nu skal jeg til at forklare, hvad det er. Så hvis du er reel nærkontakt til en, der er testet positiv med PCR-test, anbefales du at undgå unødvendig social kontakt i mindst 7 dage, efter den smittede er raskmeldt. Hvis det er muligt, så kan du tage en selvtest på 4. eller 7. dagen. Og det er med en antigentest. Hvis man udvikler symptomer som øvrig kontakt til smittede, så anbefales det, at man straks går i isolation og eventuelt tester sig selv med en antigentest. Fuldt vaccineret. Jeg gentager lige. Fuldt vaccineret kan gå på arbejde og lignende, selvom de er nærkontakt eller øvrig kontakt. Opstår symptomer på covid-19, bør man som tidligere påpeget straks selv gå i isolation. Hvornår man er nærkontakt osv., kan man læse mere om inde på corona.nun.gl. Jeg glemte at tage et lille skema med her omkring hvornår man skal være i hjemmeisolation og hvornår man skal være i karantæne. Men den kan man i hvert fald se under andre omstændigheder på corona.nun.gl. Og dermed giver jeg ordet videre til Mimi. Tak. Tak, Benader. Benader sagde det meget tydeligt her, at det først er, når der er absolut behov for det, at man skal rette henvendelse til sundhedsvæsenet. Og hvis man har været nærkontakt til nogen, så har man mulighed for at tage en selvtest, og den mulighed skal man gøre brug af først, således at
de her testfaciliteter, som har meget svært ved at følge med de mange tests nu om dage, at de har bedre mulighed for at få afviklet alle de her tests. Som jeg nævnte indledningsvis, så er der indført nye restriktioner i henhold til epidemiloven om at lukke for serveringssteder i tidsperioden kl. 22.00 til 05.00 alle ugens dage. Og der er her tale om steder, der sælger mad, drikkevarer eller tobak, som skal indtages i lokalet. Det vil sige barer, restauranter, diskoteker, natklubber og lignende. Og det er dem, der skal være lukket fra kl. 22 om aftenen til kl. 05 om morgenen. Og det gælder for hele landet fra den 11. januar 2022 og 14 dage frem. Altså til og med den 25. januar 2022. Disse steder er steder, hvor folk mødes og samles, hvor der sker smitte, og smittespredning er aktuelt meget udbredt. Derfor har vi indført disse nye restriktioner, men de kan altså ikke stå alene. Vi har brug for, at hele befolkningen hjælper til med at nedbringe smittespredningen. Og derfor vil vi også gerne opfordre til, at man undlader at mødes i forsamlinger. Og så også, at man aflyser eller rykker arrangementer, kaffemækker og fester. Ændrer vi ikke vores adfærd, og viser vores samfundssind, kan det overbelaste vores samfund og medføre endnu flere restriktioner. Jeg beder derfor alle om at være bevidste om det ansvar, vi alle har. Inden vi slutter af med spørgsmål fra journalisterne, så vil jeg gerne benytte lejligheden til at vedgive en særlig tak fra partiformændene og det samlede naalakkersuisut til sundhedspersonalet. Og alle jer andre, der i denne tid arbejder hårdt alle ugens dage for at hjælpe de syge og sikre, at samfundet kan køre videre. Mange tak. Jeg vil også meget gerne sige tak til dem, der isolerer sig selv, og dem, der frivilligt hjælper dem, der er gået i isolation, for det er også et vigtigt arbejde, de udfører. Mange tak til alle jer. Nu kan vi så tage spørgsmål fra pressen. Nappaasusiulleq Den første, der har markeret. Vi er klar. isaratilartasaasi. I skal lige præsentere jer selv. Gassaluk fra Sommeter AG. De smittede her i landet, som skal indlægges på hospitalet, for eksempel med udstyr til dem, for eksempel til respirator, hvor klar er vi til, at der kan komme mange i hospitalerne? Det er et spørgsmål til landslægen. Værsgo, landslægen. Jamen, nu har vi jo haft 2 år at forberede det, og alt er så godt forberedt, som det kan blive. Men jeg vil også godt sige, at den samlede kapacitet i sundhedsvæsenet i Grønland er begrænset. Og det er en af grundene til, at vi siger, at vi kan ikke håndtere en eksplosion af smittede nu. Det skal spredes ud over noget tid, sådan så at dem, der vil få behov for indlæggelse, og de vil komme de næste uger, dem skal der være plads til.
vil jeg gerne lige stille et opfølgende spørgsmål til landslægen. Landslægen forklarede omkring situationen i Grønland, at børn fra 5 til 9 år, der er 35% af den her gruppe allerede blevet smittet, og man regner med, at de har opnået en flokimmunitet. Men de her nye coronavarianter, som dukker op hele tiden, altså hvor glade kan vi være for, at vi har opnået en flokimmunitet? Fordi det kan jo være, at dem, der er blevet immune over for Delta og Omikron, de kan blive smittet med en anden variant i fremtiden. Jeg vil godt lige præcisere, at det er her i Nuuk, at 35% af børnene de er blevet smittet. Det er væsentligt mindre, hvis vi ser på hele Grønland, men det vil utvivlsomt komme. Ingen kender jo afslutningen på den her pandemi, men det vi ved om Omikron, det er, at den er så smitsom, at det er svært at forestille sig, at den umiddelbart bliver udkonkurreret af en anden virusvariant, fordi så skal den virusvariant være mere smitsom. Så med den viden, vi har i dag, der er det internationalt set den opfattelse, at hvis vi kommer godt igennem den tid, der kommer nu med mange smittede, så godt vi nu kan med fælles hjælp, så vil pandemien stort set forsvinde i Grønland. Men der er ingen, der tror, at vi dermed helt har sluppet af med coronavirus. Hvordan tingene vil se ud om et år, det vil jeg ikke prøve at gætte på. For der er simpelthen for mange forhold, vi i dag ikke ved. Og så har jeg et spørgsmål til Naalakkersuisut. I år har I bestemt, at de her børn i Nuuk, der har I bestemt, at man skulle lave nogle Falk-test med hensyn til at få nogen op fra Falk op til Grønland. Har I nogle planer om at få folk rykket herop? Det her med en Falk-undersøgelse, der kan jeg desværre ikke sige, at jeg ved desværre ikke, hvor langt man nåede med det arbejde. Men i forhold til det, der bliver fremlagt i dag, så er der nogle andre undersøgelser, der er i gang. Så derfor er det også vores håb, at der vil undgå, at der kommer for mange hen til de her testfaciliteter, som PT er meget stærkt belastet. Særligt med hensyn til de her, der er rigtig mange mindre børn, som bliver testet på nuværende tidspunkt. Vi håber, at de her tests, som man kan foretage selv, som man kan købe i butikkerne og i Brugsen. Men så ved vi også, at der er nogle andre, cirka 40.000 tests, som vi har sendt ud til kommunerne, hvor folk så selv har mulighed for at teste sig selv. Med hensyn til Falk og de her, og med hensyn til muligheden for at få hjælp fra Falk, så kan landslægen sige noget om det, hvis landslægen har nogen viden om det. Men det er i hvert fald det, jeg selv ved. Ja, det var landslægembedet, der var involveret sammen med departementet i det projekt. Og det forløb udmærket, og vi brugte dem på skolerne og i Qasigiannguit. Det vi ser nu, det er, at kommunerne får adgang til hjemmetest, som de i et vist omfang kan give forældrene med hjem og bruge som hjemmetest. Men vi skal også holde os klart, at testningen vil kun være et supplement til de forskellige tiltag, der skal til
for at Grønland kommer bedst muligt igennem de næste par måneder. Så der er ikke nogen aktuelle planer om at få udefra kommende firmaer til at varetage testning i Grønland. Et spørgsmål til landslægen. Man har fra dansk side udmeldt, at om cirka 2 måneder, så regner man med, at forholdene vil være bedre. Med hensyn til smittespredning i Grønland, hvilke formodninger har du så? Det vi har set i Nuuk efter julen, det er noget, der er gået meget hurtigere, end man på noget tidspunkt har set i Danmark. Det er også gået for hurtigt, fordi vi er betænkelige ved, at så mange bliver syge på én gang. Og det har jo blandt andet allerede vist sig ved, at Air Greenland har udfordringer med for mange sygemeldte blandt personalet. Så derfor vil det være bedre, at det udbrud, vi ikke på nogen måde kan undgå, at det kommer til at strække sig over et par måneder. Altså her i januar og februar måned. Jeg tror ikke, vi kan strække det længere. Bortset fra, at der vil være bygder, som måske helt kan undgå smitte. Men vi ser smitte i byerne nu med ganske få undtagelser. Så i løbet af de næste par måneder er jeg ikke i tvivl om, at vi vil se udbredt smitte i alle byerne i Grønland. Tak. Ja, Mads Malik, KNR. Indtil videre, der har vi jo haft en strategi, hvor at vi tester så mange som muligt for at holde smitten nede. Nu er smitten enormt høj, og mere ansvar bliver lagt ud til det enkelte individ ved at bruge de her hjemmetest for eksempel og melde sig selv rask. Risikerer man ikke at opnå det modsatte ved at ændre strategi, altså at endnu flere bliver smittet, fordi at det er det i højere grad den enkelte, der skal tage ansvar for sit sygdomsforløb? Tak. Vi arbejder med noget helt andet nu, efter at omikron er kommet hertil. Systemet kan umuligt håndtere så mange smittede. 500 smittede om dagen overstiger langt systemets muligheder for at lave smitteopsporing. Så derfor må man gå en anden vej. Vi har også at gøre med noget, der er mindre sandsynligt, at det giver alvorlig sygdom sammenlignet med delta-varianten. Så vi er i en ny situation, og det er ikke noget alternativ at fortsætte som hidtil. Det er simpelthen umuligt. Og jeg har også fuldt ud tillid til, at alle vil medvirke til at få det her håndteret bedst muligt. På den måde, det nu er blevet skitseret. Tak. Og så et spørgsmål mere til landslægen. Du nævner mange gange, at sundhedsvæsenet er meget presset. Kunne du prøve at være mere konkret i, hvordan det giver sig til udtryk, at sundhedsvæsenet er presset? Ja, det kan jeg helt konkret.
Der mangler simpelthen personale til at klare bare den almindelige daglige drift. Der er blevet brugt rigtig store ressourcer på at drive testcentre, på at drive laboratorievirksomhed, og i særdeleshed på at vaccinere befolkningen. Det er et kæmpe projekt. Så for eksempel her i weekenden, der har der været medarbejdere fra fysio- og ergoterapien på Sana, som har måttet give en hånd med i plejen, for simpelthen at sikre, at patienterne fik den pleje, de havde brug for. Der er også en situation, hvor det er ekstraordinært vanskeligt at rekruttere medarbejdere udefra. Blandt andet på grund af situationen i Danmark. Og det gør simpelthen, at en lang række stillinger på nuværende tidspunkt faktisk ikke er besat. Tak. Og så nogle spørgsmål til naalakkersuisut. Nu går vi over til at skulle bruge de her, hvad vi kalder hjemmetest. Det er jo ikke fordi, vi lige nu svømmer rundt i hjemmetester og ikke kan komme til for store mængder af dem i hjemmet. Vi mere konkret forklare, hvordan I sikrer jer, at vi som normale borgere rundt omkring i landet kan få adgang til de her hjemmetest. Ja. Det er noget, vi meget gerne vil sikre os, at så mange som muligt har mulighed for at tage en selvtest. Derfor har naalakkersuisut særskilt ansøgt om de her 40.000 selvtests, og det er så planen, at de bliver spredt ud og delt ud til samtlige kommuner. Og det vil ske de nærmeste par dage her, i dag eller i morgen, hvor vi kommer til at snakke med borgmestrene om, hvordan de her selvtest skal deles ud til forskellige byer og bygder. Og selvfølgelig på de her virksomheder og institutioner, hvor man skal tage de her selvtest, der skal vi selvfølgelig opfordre borgmestrene til, at borgerne har mulighed for selv at komme og hente en test, således at hvis borgeren ikke har mulighed for at købe en test, så vil de have mulighed for at hente en test fra det offentlige. Og så ved jeg godt, at her i dag, så skulle Brugsen have modtaget cirka 3.000 selvtests, og Specifik skulle også have modtaget nogle selvtests, så vi kommer til at følge med i, hvorvidt det vil være muligt at få spredt de her test ud på resten af kysten, så vil vi følge med i, hvornår det bliver klar. Men det er et igangværende arbejde. Og så bare et opfølgende spørgsmål til det. Altså vi så jo, at der kom en del tests, som blev sendt eller solgt i Nuuk, men som blev udsolgt på meget, meget få dage. Kan I på nogen måde garantere, at vi ikke kommer til at stå i samme situation om få dage, når de her tests begynder at blive rullet ud, og der må forventes at være en enorm efterspørgsel efter dem? Lige præcis det er selvfølgelig noget, vi skal sikre os, at alle har mulighed for at få fat i sådan en test. Vi vil undgå at belaste sundhedsvæsenet ved, at for mange bliver testet derigennem, og derfor er det selvfølgelig nødvendigt, at vi kan sikre os, at borgerne selv kan anskaffe selvtest, og det er noget, vi gerne vil få gjort
få til at virke igennem kommunerne, og vi har også flere dialoger i gang med hensyn til, hvordan vi kan sikre, at de her tests kan blive købt i detailhandlen, og med hensyn til, hvornår de her selvtests kommer i hus. Det er også noget, vi begyndt at snakke med de forskellige virksomheder. Og i forbindelse med samarbejdet med kommunerne, så er det meget vigtigt, at kommunen selv skal organisere, hvordan man i de forskellige byer og bygder organiserer og kan få fat i de her selvtest, og også informere om, hvordan man kan få fat i dem. Fordi det er dem, kommunerne, som skal informere borgerne omkring, hvor og hvornår man kan få fat i de her selvtests. Og kommunerne skal også udfærdige vejledninger til sådanne. Yes. Og så et spørgsmål til de udsatte i samfundet, som måske ikke har råd til at købe selvtest. Jeg tror måske, jeg allerede har været inde på det, men i så fald må jeg gerne gentage, hvad man gør for, at folk, der måske ikke har råd til at købe selvtest, de kan få adgang til dem, og folk, der måske ikke, der bor på gaden eller lignende, at de også kan blive testet, hvis de har behov for det. Ja, jeg har vist svaret på det spørgsmål, men i dag eller i morgen, så skal vi snakke med borgmestrene om, hvilke forskellige muligheder der er, og hvor vi også gerne vil videreføre nogle oplysninger. Der skal vi så sikre, at de her 40.000 tests, som selvstyret har sendt ud til kommunerne, der er der så nogle af disse tests, som skal reserveres til folk, som ikke har mulighed eller råd til at købe selvtests. Så hvorvidt det bliver kommunerne, der skal give mulighed for, at folk, der henvender sig i skranken, skal få udvidet de her test, det må kommunerne selv organisere. Og så bare et sidste spørgsmål fra mig. I snakker om, at muligheden for at gå ned og få en PCR-test bliver indskrænket en hel del. Der er jo dem, som af forskellige årsager har valgt vaccinen fra, og som er afhængige af at kunne få taget en test for eksempel kunne få sit coronapas, så man kan komme ud i samfundet. På mig lød det som om, at deres muligheder bliver væsentligt forringet i forhold til at kunne få taget en test og kunne få sit coronapas. Så i forhold til dem, som har valgt vaccinen fra, bliver de ikke endnu mere isoleret i den næste periode? Ja, for naalakkersuisut er det meget vigtigt, og vi slår kraftigt op på det hele tiden, at så mange som muligt skal sige ja tak til vaccinen. Vi opfordrer til, at så mange som muligt får vaccinen, men vi ved så også godt, at der er nogle borgere, som ikke vil have en vaccine. Og som vi har sagt om i dag, så har vi sagt, at de vil ikke blive prioriteret, fordi de har selv valgt ikke at blive vaccineret. Og de har selvfølgelig også mulighed for at tage en af de her selvtests. For nuværende tidspunkt, så er det sådan, hvis man er blevet vaccineret eller ikke blevet vaccineret, så har vi som enkeltpersoner et stort ansvar for at blive selvtestet eller testet. Jeg ved ikke, om landslægen har noget at tilføje til det punkt. Nej, det har jeg ikke. Andreas Poulsen fra KNR. Skal det så forstås sådan, at myndighederne har givet op over for corona? Fordi der er over 56.000 borgere her i landet, og nu er tallene sådan, at det er 2.700, næsten 3.000, der er blevet smittet med coronavirus. Og går man ud fra de daglige tal, som er blevet udgivet siden corona blev startet, men nu har I så sagt, at hvis vi får corona, så skal vi ikke
så skal vi ikke sygemelde os, vi skal ikke blive testet, men vi skal raskmelde os selv. Skal det forstås sådan, at dem, der er blevet syge med corona, det kan ikke længere styres her i landet? Hvordan skal vi så følge med i, hvordan udviklingen går i forbindelse med tal, hvis vi skal sygemelde os selv og raskmelde os selv? Nakos. Før landslægen får ordet, så vil jeg gerne lige sige, at for Naalakkersuisut, så er det meget vigtigt for os at sige, at vores nuværende situation med hensyn til selvtests, der er det allervigtigste, at vi undgår at belaste sundhedsvæsenet med den her store testbyrde eller testbelastning. Hvis vi kører, som det går lige nu, så kan laboratoriet ikke længere følge med i de her tests. Og derfor er der rigtig mange, der venter i lang tid på at få svar på deres test. Men vi siger så ikke fra Naalakkersuisuts side, at vi ikke kan gøre noget ved corona. Vi siger, at der er noget, vi kan gøre nu, og det er den fase, som vi går ind i. Og vi melder ud, at coronasmittespredningen er så stor lige nu, at testfaciliteterne kan ikke følge med, og derfor må vi lægge noget af testningen ud blandt borgerne. Men selvfølgelig, så skal alle dem, der kan registreres, de skal registreres, og med hensyn til registreringen, så tror jeg, at landslægen, hvis landslægen kan komme med et svar på det punkt, så vil jeg være meget glad for det. Det er fuldstændig korrekt, at vi vil ikke længere have det samme detailoverblik over udviklingen. Det er ikke muligt, og Grønland står også i en lidt speciel situation, netop på grund af afstande. Vi kan ikke lige køre test fra Upernavik til Nuuk og få dem analyseret den samme dag. Det er den situation, vi er i nu, og derfor med den smittespredning, der er, så må man vi har i landslægeembedet selvfølgelig et ansvar til fortsat nøje at følge udviklingen, så vi kan rådgive Naalakkersuisut. Det er allerede iværksat, forstået på den måde, at ledelserne i sundhedsvæsenet, de skal indrapportere til landslægeembedet og til sundhedsledelsen dagligt om situationen i de enkelte kommuner. Det vil sige, vi vil fortløbende få oplysninger om syge, de kender til, om indlagte, om andre situationer, hvor der åbenlyst er større udbrud, dødsfald selvfølgelig. Alle disse ting vil nu blive det væsentlige i forhold til at overvåge. Samtidig gør vi allerede det, at vi jo har kontakt til firmaerne om situationen med smitte der, sygemeldte, ting som ikke længere fungerer. Så den udvikling, der sker nu, når man går fra en inddæmning af smitte til at erkende, at man ikke længere kan stoppe den, ja, så skifter man også den måde, man overvåger situationen på. Man bruger nogle andre kilder. Men det er bestemt ikke sådan så, at vi på nogen måde sætter os hen i sofaen og venter og ser, hvad der sker. Det bliver fuldt helt tæt hver eneste dag. Tak. Bernard, du har noget at tilføje. Værsgo. Jo, tak. Fra Naalakkersuisuts side gør vi alt, hvad vi kan. Vi ved godt fra de seneste 2 år, hvordan corona har udløbet sig her i landet.
Og vi ved også godt, hvilke tiltag vi har gjort indtil nu. Som for eksempel kan jeg nævne, i fjor havde vi ikke nogen udgangspunkt for at vide, hvordan situationen vil se ud i dag. Men på nuværende tidspunkt er der rigtig mange, der har fået vaccination. Og der er også flere, som nu har fået tredje boostervaccinestik. Så som landslægen siger, så er vi bedre rustet nu, fordi vi har haft 2 år til at vende os til og ruste os til den her situation. Fordi vi har kunnet se, hvad der er sket rundt om i verden, hvor vi så har kunnet forberede os. Så vi siger ikke på nuværende tidspunkt, at smittespredningen eller at corona er ude af kontrol, men vi kan ikke gøre noget ved smittespredningen. Men i forhold til de handlinger, som vi foretager fra naalakkersuisut, vi ændrer for eksempel vores handlinger, som tidligere sagt, så er der så mange, der bliver testet og undersøgt lige nu, at vi ikke kan følge med. Og når man kigger på alle dem, der går hen og bliver testet, så eftersom vi har fået nogle nye muligheder, så vil vi gøre brug af dem, og det er de her antigentest, som vi tænker på. Og vi vil også gerne prøve at undgå, at alle dem, der gerne vil testes, de står ude i kø, ude i kulden, som vi ser det nu. Så det er også for at vælge den bedste mulighed, vi har gjort. Vi har valgt de muligheder, som vi har gjort. For eksempel, der kan være 5, 6, 7, 8 faser i den her coronastrategi, men vi er så nået til fase 3, og der vi vil altid fortsætte med at gøre det så godt som muligt. Hvad så med de her undersøgelser, som er en stor udfordring for sundhedsvæsenet, og vi står alle sammen til og ser på, hvor svært situationen er. Hvorfor gør naalakkersuisut og kommunerne ikke noget for at støtte testindsatsen? Fordi vi skal jo først uddannelse og sådan noget for at få til nogle test, for eksempel i Nuuk, så kan man se ud fra oplysninger, at der er cirka 19.000 her i byen, men de her computere ude på testfaciliteterne, der er 4 computere, og der er 10 testfaciliteter. Hvorfor gør vi ikke mere for at gøre noget ved de her tiltag, i stedet for bare blot at smide ansvaret over på borgerne? Hvorfor gør kommunerne og naalakkersuisut og myndighederne ikke mere for at hjælpe på de her testfaciliteter og gøre noget for at udvide dem? Kommunerne deltager i forskellige test og andre faciliteter, men på nuværende, og vi har også tænkt os at snakke med dem. Men selvfølgelig, når der er så mange, der gerne vil testes nu, og som venter på svar, så viser situationen os nu, at vi er nødt til at tage en anden retning. Og det er så den retning, vi er ved at træde ind i nu. Og det vigtigste for os, det er, at eftersom vi er nået til den her situation, hvor der er så mange, der skal testes, og der er så mange, der venter på svar, så er vi nødt til at ændre vores handlinger. Og vi er nået til det punkt, hvor vi er nødt til at give en del af ansvaret over til borgerne. Og det er også vigtigt, at kommunerne påtager sig deres ansvar, fordi der er også rigtig mange for de forskellige kommuner, der er syge, og alle andre har også behov for at gøre brug af sygehusvæsenet, så det er også vores allesammens individuelle handlinger, som har en stor virkning på det her, og jeg er helt sikker på, at mange borgere allerede har gjort noget for at ændre deres vaner. Og her på det sidste, så ved jeg godt, at borgerne på egen hånd, altså dem, der har mulighed for at yde hjælp, man har givet dem mulighed for at yde hjælp, og de har så også ydet en frivillig hjælp, og dem siger vi tak til. Men der er så også rigtig mange, som ikke længere kan følge med. Vi kan ikke længere følge med på telefonerne.
Vi kan ikke længere følge med på laboratorierne. Og så det er alle de her ting, hvor fordi det er nødvendigt, at vi omlægger strukturen på de her andre ting, og ja, hvis landslægen har noget at tilføje. Det at få lavet en test og få et resultat, det er en diagnose. Når noget bliver tilstrækkeligt udbredt, har det ikke nødvendigvis længere noget formål, at alle, der får den sygdom, får en diagnose. Det er der, vi er nået hen nu. Smittespredningen er så udbredt, at der skal nogle andre tiltag til. Og der har anbefalingen fra landslægeembedet til Naalakkersuisut klart været, vi skal ikke bruge alle vores ressourcer på at teste. Vi kan umuligt følge op på alle disse test og lave isolation og karantæne. Når der er smittet over hele landet, som der vil være lige om lidt. Så derfor er det et forsøg på at bruge ressourcerne hensigtsmæssigt og prøve at gøre det helt klart, at diagnoser er ikke nødvendigvis løsningen på en pandemi. Tak. Der er ellers rigtig mange spørgsmål, jeg kan stille, men jeg har lige 2 sidste spørgsmål. Lige nu er der 55 nede i Kommune Guayaquil, som på grund af smittespredning med corona ikke er strandet. Og de kan ikke komme til deres destination, eller de kan ikke rejse hjem. Hvad har man fra Naalakkersuisuts side tænkt sig at gøre med hensyn til de her strandede mennesker? Ja, det er sådan, at på grund af corona, så er der nogle passagerer, som ikke har kunnet tage nogle passagerer med ombord. Og det er cirka 55 passagerer, som ikke har kunnet rejse videre fra Sydgrønland. Men da vi så, lige før vi tog herhen, så fandt vi ud af, at Arctic Umiaq Line selv vil prøve at finde en løsning. Så man er ved at finde en løsning på de her passagerer, der er strandet, og de midler, der skal bruges til det formål, det er noget, som vi skal til at have en dialog omkring mellem Arctic Umiaq Line og Naalakkersuisut. Men Arctic Umiaq Line kommer selv med en udmelding med hensyn til, hvordan man har tænkt sig at handle med hensyn til de her mennesker, der ellers er strandet. Men der er rigtig mange rundt omkring på kysten, der er ramt af aflysninger. Det er både med hensyn til flyafgangen og skibsafgangen, og vi må også regne med, at i de kommende dage, så vil der også være flere, der bliver ramt. Og det er derfor, vi altid kommer til at prøve at finde løsninger til sådan nogle situationer. Til sidst, så er der nogle oplysninger og råd, som I blot altid beder os om at læse selv. Men der er mange, jeg ved, der er mange borgere for eksempel, der ikke kan læse så godt, eller analfabeter. Hvordan har I tænkt jer at lette muligheden for, at man kan følge med i de her restriktioner og opfordringer? Fordi I opfordrer jo til, at I kan læse om de her restriktioner her og her. Men hvis jeg nu har dysleksi, så kan jeg ikke følge med i det. Jeg kan ikke følge med i oplysningerne. Hvordan har I tænkt jer at videregive de her oplysninger til flere mennesker her i landet? Og hvornår regner I med, at det her vil ske? Ja, det er et meget forståeligt spørgsmål. Og det er også meget interessant.
Og I kan for eksempel se, at under de her pressemøder, så har vi nu fået tegnsprogstolk med. Men det er så selvfølgelig rigtigt, at vi har et behov for, måske via Facebook, at have noget kommunikation omkring de forskellige restriktioner og handlinger, som vi kommer med på nuværende tidspunkt. Det kunne for eksempel være gennem Facebook eller gennem radio, hvor der er nogen, der bliver læst op de her anbefalinger og restriktioner, og det er noget, vi skal arbejde på, og tak for dit spørgsmål. Tak for dit spørgsmål. Så skal jeg også lige tilføje, at de her oplysninger, så har jeg planer om, med hensyn til, at så mange som muligt, at de her oplysninger kommer ud til så mange som muligt, så har vi nogle planer omkring at udbrede det via Facebook og så andre steder, således at de flest muligt kan tilkomme til de her informationer. På de her pressemøder, så bliver det stadighed sagt, og at det er meget vigtigt, at dem, der er 60 år ældre, dem skal vi passe på. Og til den aldersgruppe, så vil vi stadig opfordre til, at de holder sig væk fra forsamlinger for at beskytte sig selv. Og den udmelding kommer vi gerne med igen. Og så har vi stadig behov for, at der i samfundet, at for at holde smittespredning med corona så lav som muligt, så undgå eller ryk de her kaffemækker og større forsamlinger. Prøv at undgå dem. Fordi lige nu skal vi prøve at undgå at overbelaste sundhedsvæsenet, og der er også nu en mulighed for de her selvtests, som bliver spredt ud til kommunen. Lad os gøre god brug af dem. Og vi regner også med, at vi kommer med nogle flere oplysninger de kommende dage. Det vil utvivlsomt være sådan, at sundhedsvæsenet, at på politisk side og i kommunerne via vores samarbejde, kan overkomme eller gøre lettere de her ting, altså i den her meget svære situation. Og det er også noget, vi har behov for i disse svære tider i samfundet. Og jeg vil gerne sige tak til dem, der er kommet her i lokalet, men hvis der er flere spørgsmål, så kan vi godt tage nogle flere spørgsmål. Der er stadig spørgsmål i salen. I forhold til selvtestene, hjemmetestene, hvor sikre er de i forhold til en for eksempel PCR-test? Altså, kan man stole på de svar, man får? Det er jo ikke det samme som en PCR-test, som er svaret på, om man har corona eller ej. Det er sådan så, at hvis man bliver testet, mens man har symptomer på corona, så vil den som regel også give et positivt resultat. Men har man ingen symptomer, men alligevel er smittet, ja, så er den ikke særlig god til at påvise den smitte. Og den har så også, kan man sige, den fordel, at når man først har været smittet, ja, så bliver PCR-testen ved med at være positiv. Det gør en antigen-test ikke. Så det er klart, det er en anden vare på et andet niveau. Den har et andet formål, end dengang vi arbejdede med, at vi ville forhindre, at der overhovedet var smitte i landet. Tak. Og så et andet lille spørgsmål. Hvis man skal til læge, skal man så have en PCR-test for at kunne få en tid? Det er sådan så, at sundhedsvæsenet til enhver tid skal behandle folk, der har et akut behandlingsbehov. I visse andre situationer vil man afhængig af den lokale smittespredning eventuelt tage nogle forholdsregler, specielt når vi taler om indlæggelse.
af patienter. Så de tiltag, der vil blive lavet den kommende tid, de vil blive tilpasset den lokale situation. Men det er meget klart, at vi skal undgå en situation, hvor det er sundhedsvæsenet, der er årsag til smittespredning. Så inde i sundhedsvæsenet, blandt de indlagte, der går man langt for at undgå, at der er smitte. Tak. Arsenik. Der lader ikke til at være flere spørgsmål, så vi siger tak for denne gang, men vi vil også gerne sige til borgerne, at der stadig er mulighed for at gøre brug af vaccinationstilbuddet, og det opfordrer vi til, at man siger ja tak til, for at undgå en større smittespredning, og vi vil også gerne opfordre til, at man undgår større forsamlinger. Og så er det også vigtigt, at de handlinger, som vi tiltræder i dag, det gør vi for at forhindre at belaste sundhedsvæsenet. Så det er ikke kun for at dæmme op for smittespredningen, men det er også for at sikre, at sundhedsvæsenet ikke bliver belastet, at vi kommer med de her tiltag på nuværende tidspunkt. Og så håber vi, at de her muligheder for at tage selvtest, de vil blive mere udbredte. Og vi kommer også til at informere omkring, hvordan det går med disse tiltag. Og tak fordi I ville komme, og tak til dem, der lytter med.